Brænde er et af de helt store vedvarende energikilder i Danmark. Og med en HETA brændeovn får du samtidig også et tidløst og smukt design i udsøgte kvalitetsmaterialer. Den giver dig en sund og behagelig varme, der spreder hygge på kolde dage. HETAs brændeovne har et CO-udslip, der er 50% lavere end de skrappeste krav. Det sker blandt andet ved en unik dimensionering af brændkammeret. HETA har brugt mange timer på udvikling og design for at skabe den mest funktionelle og miljøvenlige brændeovn. Noget, der løbende forbedres for at skabe endnu bedre miljøresultater. HETA benytter de bedste materialer, og vores design- og udviklingsafdeling arbejder intensivt med at lave adskillige varianter, som udgør vores store produktpalette, så der kan findes en ovn til et hvert hjem. Ovnerne produceres af materialer i høj kvalitet, hvor robotteknologi og håndværk på bedste vis går hånd i hånd for at skabe en robust konstruktion, hvor der er hænder, der følger processen fra det første metal rammer produktionshallen til det laserskæres, robotsvejses, emaljeres, males og monteres til brugervenlige miljørigtige brændeovne. HETA brændeovne får en eksklusiv overfladebehandling, hvor ovnene kan bestå af keramiske kakler i et forrygende udvalg af farver, sandsten udvundet i Himalaya-bjergene, tidløse massive finske fedtsten, flere emaljerede overflader, stål- og støbejernsoverflader i mange design. For at sikre slutkunden den bedst mulige rådgivning, er forhandlere i et nært samarbejde med HETA brændeovne, hvor de får kendskab til samtlige modeller og med egne hænder har prøvet at samle dele af en brændeovn. Så når HETA brændeovne forlader fabrikken, vil forhandlerne kunne hjælpe kunderne med at vælge den helt rigtige ovn, som både vil pynte og sikre dig en økologisk og fremtidssikker opvarmning, der værner om miljøet.